Pænt goddag. Vi har været ude ved KG og snakket om Venstres nye SU-reform, og vi har snakket med Jakob Schmidt fra Venstre og Emma fra 3.G. Hvor længe har du boet ude? Jeg har boet ude siden november sidste år. Arbejder du, udover at du får SU? Det plejer jeg at gøre, det gør jeg ikke længere. Okay, så det vil sige, at du prioriterer skolen frem for arbejde? Ja. Hvor vigtig er SU for din økonomi? Utrolig vigtigt. Jeg betaler 4.000 kroner i husleje, og jeg modtager 4.800. Så... Altså, hvilken konsekvens skal det have for dig, at der kommer nedskæringer på SU? Jamen, det betyder jo så, at jeg lever for 800 kroner om måneden. Og hvis SU'en bliver sænket, så har jeg ikke særlig mange penge at leve for. Og altså, jeg har allerede tabt mig 2 kilo, siden jeg flyttede ud, ikke? Hvilket er ret meget i den store sammenhæng her. Ja, altså, hvordan tror du, det vil påvirke sådan der, de unge generelt med SU-nedskæring? Jeg tror, det vil gøre det rigtig sværere for vores unge at kunne fokusere på skolen, især som udeboende. Så kan jeg selv se, at det er svært nogle gange ikke også at have et arbejde, fordi lige pludselig så er der betaling til vogntur eller til hue, som vi alle sammen regner med, at vores unge mennesker skal have råd til, eftersom det er en del af vores traditioner. Og det der er ikke overskud til. Og det er jo de store ting, ikke? Altså der er små ting i hverdagen. Det gør det svært for vores unge at klare sig og have fuld fokus på skolen. Jeg tror, der er mange unge, der prioriterer arbejde frem for skolen, når det handler om, altså nu, hvis der nu kommer SU-nedskæringer. Ja, det tror jeg. Uden tvivl. Det er svært at få det til at hænge sammen i hverdagen, hvis du ikke også har et arbejde. Ja, og nu har vi Jakob Engel Schmidt, ordfører for Venstre, over telefon. Der er nogle fordele ved SU-reformen, og så er der nogle ulemper ved SU-reformen. Du mister 800 kroner om måneden. Til gengæld kan du få lov til at SU-lån rentefrit. Du tjener flere penge ved siden af, og du får 3 år med lavere skat. Vi har også en af de højeste standarder. Så det vil sige, at altså, når en udboende han bor alene, skal han så fokusere på at studere og have et lån, som han så skal betale tilbage, når han er færdiguddannet, og måske ikke får et job? Eller skal han fokusere på at få et job og betale de regninger? Den præmis accepterer jeg simpelthen ikke. Som I kunne se der, så står Venstre virkelig inden for SU-nedskæringerne. Og det kommer så frem til, at mange unge vælger at arbejde frem for at tage uddannelse. Men i dag så tager over 100 gymnasier rundt omkring i Danmark på Rådhuspladsen og demonstrerer om SU-nedskæringer og mange andre ting.